Hej kære seere, og velkommen til denne uges udgave af Historikeren. Der omhandler i dag om tyske flygtninge. Del 2, så har du ikke set del 1, så ligger den oppe i højre hjørne her, så du får se den, før du ser det her. Og det omhandler naturligvis et sort kapitel i dansk historie. Ja, kære seere, så er vi her på kirkegården i Åben Rå, hvor vi netop har fundet nogle tyske grave. Og tyske gravene var jo det, hvor at man kan sige, at den danske regering fejlede. Eller Danmark generelt. Vi havde ikke nogen regering der på det tidspunkt i slutningen af krigen. Men at Danmark fejlede, og specielt lægestanden også. Fordi at i Danmark har vi haft et lægeløft siden 1815. Men ikke nok med det, som vi kan se hernede. Så har vi en Karl Heinz. Han er født i 44, den 17. i første, men død den 18. i 6. 45. Det er han, fordi at vi i Danmark har ikke har overholdt vores lægeløfte på en måde. Forstået, at vi kan ikke lade sådan et uskyldigt barn dø. Men det valgte man at gøre, fordi man havde et indet had til tyskerne. Dermed ikke sagt, at vi gjorde det samme, som man gjorde i de tyske koncentrationslejre. Men vi gjorde i hvert fald noget, der gjorde, at de her stakkels børn, de ikke blev ret gamle. Og man kan sige, hvad har Karl Heinz eller Jutta gjort, eller Berger derovre for den sags skyld, gjort for, at det ikke skulle gå godt for Danmark og det. Og hvad skyld har de i krigen? I mine øjne, der har de ingen skyld. Men det må være op til de læger, og danskeren generelt dengang, der valgte ikke at gå med. Og dermed hjælpe de her stakkels børn. Og som I kan se, der er jo masser af skæbner herude. Vi kan også gå herhen. Der har vi en Monika. Hun blev ikke engang et år gammel. Så der har vi jo ufattelig mange skæbner, der står her. Og det er jo det, der gør, at det er jo en skamplet for hele vores danske historie. Og dermed kan jeg se, at det er noget, vi virkelig skal værne om. Og derfor er, at jeg har lavet en video til jer i dag. Netop for, at I skal kunne se, at vi i Danmark ikke kun var det gode, men vi faktisk også var noget ondt i os dengang. Men det var det for i dag, kan jeg se, at hvis du kan lide videoen, så husk lige at give det et like. Og abonnere på kanalen, så går du ikke glip af de nye videoer. Og husk at trykke på den lille klokke ved siden af. Det er gratis, og det gør jo, at du som sagt ikke går glip af videoerne. Men det gør også, at jeg kan se, at du kan lide det indhold, jeg laver. Og så husk, du må gerne komme med kommentarer, ris, ros på kommentarfeltet hernede, men også gerne på mailen, der står hernede. Men det var det for i dag, kan jeg se. På søndag kommer der en video angående de engelske flyvere. Og det kan I hvert fald glæde jer til at se. Tak fordi I så med.